Med Logitech Professional Presenter R400 kan du nemt styre dine slideshows i din præsentation. Slidesene får du fremad og tilbage ved hjælp af piletasterne. Derudover forbindes presenteren med en USB-stik, som du stikker i computeren, og uden ekstra software, så virker den med det samme. Presenteren har en rækkevidde på op til 15 meter, som giver dig en mulighed for at gå frit omkring, samtidig med, at den har en rød laserpointer, så du kan fremhæve dine argumenter. Gør præsentationen til en flot og spændende oplevelse.